Hej alle sammen, jeg er den slikkede slikgamer. Ja. I dag vil jeg spille lidt Prison. Se, så det er min celle, den er ikke så god. Nå, men som sagt, som jeg vil fortælle jer først. Nej. Ja. Det er Mathias. Han kunne desværre ikke være med lige her, fordi ja. Det bliver bare mig, der spiller alene. Oh my god. Ja, som sagt, som I kan se, så er der lidt problemer. Det skal jeg også lige fikse. Det er det så den Prison Let's Play, jeg vil have kørende. Som I kan se ude i højre hjørne, så har jeg spillet lidt før på den her. Wow, ham der Pink Elite, han er vild med at sætte folk i jail, hva'? Nå. Men ja. Og lad os komme i gang. For eksempel, altså jeg glæder mig til, at jeg skal ranke op. Og heri, jeg kommer nok ikke til at lave flere videoer lige her, fordi så der kommer jeg til at måske optage sammen med en, der hedder Mi. Ja. Hvis jeg søger på Mi, så kommer der en af mine venner frem. Ja. Men Mathias eller ja. I kommer nok heller ikke til at se så meget til Ben, fordi ja. Og så her. Det der, det var min gamle celle. Og vil I se, hvad jeg havde inde? Det er en af mine venner, der har købt den. Men prøv at se, hvad jeg havde inde. Det var lidt af det, jeg havde inde. Så har jeg også lige sådan en lille kiste. Så jeg havde ellers bare masser af weed, så nu stjæler jeg lige lidt. Så håber jeg det bare ikke min ven ser med på videoen, så får jeg da bare totalt skideball. Okay, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal snakke om sådan lige nu, men jeg har tænkt mig, at vi skal, ja, så vi ikke kan få ranket os op i B i næste video, som vi kan det. Okay, som I kan se, så er festdagen vist også inde, så det er jo bare fedt. Så jeg skrev lige lidt heroppe. Se. Jo, der. Festdagen. Har han skrevet mere? Det er også lige meget. Så det er sådan lidt det kommer til at gå ud på her i dag. Det er at gå rundt og tjene lidt penge ned i casino. Spille sådan lidt. Hov, jeg glemte min trofaste ting at gøre. Hold. Okay. Jeg har den slikkede slikgamer. Ja. Og som sagt, jeg blev sprunget i luften af en zombie. Og bagefter faldt jeg ned i lava. Nej, undskyld, af en creeper. Så bagefter faldt jeg ned i lava, så ja. Nu ser jeg sådan her ud. Ja. Hvad er det, der står der bagved? Hvad var det? Der er sådan. Jo, se, der står han jo igen. Hvad ved du mig? Så cool, hvad ved du mig? Wow, lag. Vil du bare lige give mig sådan en her, hva'? En skål. Tak, tak. Tak. Takker. Siger jeg lige. Hvad vil du? Skal vi lige danse lidt rundt om dig, hva'? Skal vi lige gå rundt om juletræet? Nu er det jul igen, ja, nu er det jul igen, og julen var lige til. Han går. Okay.
smutter jeg lige ind i min celle igen. Eller... Hvad vil du mig? Ham der, han er da... Ja, jeg står og danser på hans grav. Se mig. Wow, wow. Wow, wow. Vi må hellere det står stille inde i vores celle. Han opdager det aldrig. Nej, det bliver mellem os to. Eller os alle sammen. Wow, det her, det har jeg simpelthen ikke plads til, mand. Så må jeg jo lige... Så må jeg jo lige tilbage til spawn og kabaletra. Se, der er han jo igen. Hej, hej. Hvor skal du hen? Så vil jeg da gerne lige se, hvor du skal hen. Hvad forsvandt den? Det var han jo. Se, der er han jo. Hej. Så god. Bank. Bank, bank. Bank, bank. Så du vil ikke lade mig komme ind? Du kommer da bare med mig, hva'? Ja, det var en lille stille stop. Nå, så du vil ikke med? Nå. Så må jeg da bare lige liste lidt. Okay, jeg tror han... Hvad? Kan du godt lide mig? Ja, tydeligvis godt. Som sagt, det her det er en af vores første videoer. Hvis han allerede følger med i min video, ikke? Så bliver jeg glad. Forresten, I må godt lige skrive ned i kommentarerne, hvem der var den første, der lavede et like. Der gav et like, fordi de skal være med i vores video jo. Det har jeg jo undret lidt. Du får lidt jern. Ja, jeg er glad for det. Hej.
Skal vi lave party? Party! Åh. Yay, melon! Lidt med dig. Ikke fordi jeg har så væsentligt brug for det, men vil du ud? Eller vil du ind? Slash. Et eller andet, så det er cool. Ja, nu må han gerne være med på YouTube. Kan jeg vide, om man svarer? Hvad? Vil du være med? Hvad? Vil du være med? Så kan du være erstatning for Mathias, hva'? Vil du gerne være med? Så tjek dog den chat. Vil du gerne være med? Vil du gerne være med? Åh, nej. Vil du ud? Så lidt ja, var. Se her. Han er en lille så cool, du. Han er... ja. Ham der. Han er du interesseret i? Hey, vent på mig. Det der jern, det kunne han måske godt lide, hva'? Hey, jeg ved jo om få AD til den. Så kan vi lige tjekke, hvad han har. Please. Må jeg få AD?